Hej og velkommen til endnu en fredag. I dag skal vi tale om bænkpres og mere specifikt positioner omkring bænkpres. Bænkpres er den her mandlige kongeøvelse, hvor man altid lige tager den frem ude i byen, når man sidder sammen med drengene og siger, hey, makker, hvad bænker du egentlig? Og så diskuterer man sådan en lille smule mand frem og tilbage hen over det. Vi tager lige det mandlige en lille smule ud af det i dag, og så snakker vi, hey, hvordan undgår du skulderskader ved bedre at positionere din bænkpres ordentligt. Bænkpres har nemlig været utrolig udskilt for at give skulderskader i samme stil, som man squat har været det for knæskader og dødløft har været det for lændeskader. Så afhænger det rigtig meget af både teknik og position og, dit eget ego i forhold til, hvor meget vægt der skal på. I dag tager vi lidt fat i selve positionen i bænkpressen. Så hvis vi starter med at kigge på cirka den vinkling, armene skal have. Når man starter med armene heroppe foran, hvis I kører albuerne lige ud til siden, vil I sandsynligvis mærke sådan et naturligt stop et godt stykke, før stangen vil være på brystet. Hvis stangen er her, så er brystet her, og sådan et stykke her imellem. Alene fordi skulderen ikke kan komme længere tilbage, eller i hvert fald har svært ved at komme længere tilbage. Flytter vi derimod armene ned, så kan albuerne komme længere tilbage, derved får vi længere vandring, og stangen kommer helt ned til brystet. Og det giver også en lidt rare følelse i skulderen. Det næste, man kan kigge på, udover hvor langt op og ned den er, det er selve albueekstensionen. At når vi begynder at føre vægtstangen tilbage, vil vi gerne cirka halvvejs have omkring 90 grader af albuen. Holder man for langt inde og kommer ned, så er det sådan en albueekstension eller en tricepsekstension, der skal i gang. Det vil sige, at man skal folde armen ud for at kunne presse stangen lige op, som er uhensigtsmæssig energi og som lægger trykket anderledes, når først vi starter. Kommer I for langt ud, vil I gøre vandringen mindre, som også er uhensigtsmæssigt i forhold til at få det der store bryst, man også skal diskutere op i barn. Men samtidig vil det også være at skulle skubbe hænderne indad for at kunne lave det der lige tryk opad. Så når I kigger på vejen ned, skal I helst kunne se albuen og underarmen i forlængelse af hinanden hele vejen, i stedet for underarmen på indersiden eller underarmen på ydersiden. Så ligger I i hvert fald trykket så godt som muligt. Samtidig kan man også kigge på selve muskulaturen, der er involveret, at des længere op I får armene, des mere skulder, des længere ned, des mere triceps. Sådan lige midten, så får vi den der fine blanding af det hele, der får jer til at se bedst muligt ud og gør jer gladest og mest skadesfri. Det vil sige, herop har vi skulderen, det er også der, hvor det der naturlige irriterende stop er. Helt hernede, close grip bænkpresser, som også bliver brugt til armtræning, som er fedt, det er selve tricepsen hos af. Lige midten, når vi får den der underarmsvinkel i forhold til albuen, lander lige omkring solar plexus, som er det her stykke, det vil sige lige i bunden af brystet til lige under brystet, cirka. Der har vi en god position både for albu tilbageførselen, for selve skuldertrykket, men også i forhold til den muskulatur, der bliver aktiveret tilbage og frem igen. Så optimalt set undgår I skulderskader ved at placere stangen i et område, der gør, at vandringen den er friest muligt, og I bruger mest mulig muskulatur så effektivt som muligt.